så godt vejr. Hvad så, I to dejlige tøser? Skal I lige se haven? Har smukt. Hvad så, Karo? Hvor smukt var. Ja, fedt. Og der er absolut ingen vind nærmest. Der er mega godt vejr. Og jeg har t-shirt på lige nu. Ja, så laver vi lige et stunt med juletræet. Det var sgu sjovt. Hvad så, Anders, din lille... Ja. Oh, shit. Ja, vi laver stunt med juletræet. Hvad så, Karo, kan du lige stuntet? Der er vores flotte æbletræ. Uden æbler, desværre. Ja, det er vist færdig med at give sine æbler. Okay. Ja, okay. Altså, til info, guys, så er den her video absolut ren improvisation. Der er ingen content i den her video overhovedet. Vi brøvler, vi hygger, vi har det sjovt. Værsgo. Åh, shit! Så, værsgo. Ja, I prøver at se, hvor smukke have er. Det der, det gider vi ikke kigge på. Ja, det gider vi ikke kigge på. Ja, du hygger dig lige med juletræet, det er fint. Så er rollingerne i gang med at lave noget dumt. What? Oh shit! Fuck af! Kom lige, hold lige telefonen. Film lige mig. Hvad? Så. Hey, jeg blev lidt beskidt. Det er hvide gummibåd, tror jeg. Yay! Jeg er en gummibåd. Yay! Yay.